Barry, det var oh, godt. Oh, han overlevede i første omgang. Okay, sidste. Vi kommer tilbage. Ja, hvor er det stærkt, Perry. Det havde jeg ikke set komme. Perry. Jeg havde dømt os ude. Hvad så det alle sammen? Det er Kopitas og Sebert her, og vi er klar med noget nyt. I dag skal vi spille zombies. Og vi har faktisk ikke rigtig en stor idé om, hvad det er, det egentlig går ud på. Nej, vi ved ikke. Vi så bare, der var kommet, og så tænkte vi, det prøver vi. Nu får jeg lige first hand review her. Altså, jeg er lidt i tvivl. Er vi 80 mennesker med, ikke? Jo. Er der en af os, der er en zombie? Nej, det tror jeg ikke. Når der kommer zombier. Ja. Men er der noget bestemt, vi skal beskytte? Vores liv. Okay. Nej, det handler om, så kan man så betale sig videre. Du kan se, det koster 500 coins at komme videre her, så kan vi komme videre. Oh. Det handler om, at man skal sådan nogle objektivs og sådan noget. Jeg ved ikke lidt. Okay. Det var den her. Der er altså en, der har virkelig har luret, hvor de kommer hen, så han bare står klar. Ja. Det der er virkelig noget rigtigt. Jeg synes, det er et fantastisk svært. Det går sådan, man slår sådan, langsomt. Jeg aner virkelig ikke, hvad det er. Hvis man holder sneak, hvad gør det så? Når så healer man, eller hvad? Gør det noget? Jeg tror, man healer hurtigere. Hvorfor tror du nødvendigvis, det gør noget? Fordi der står hold sneak. Nå, det er nok fint. Vi har opgraderet åbnet vores office. Der er nogen, der åbner vores office der. Nå, men jeg kan se penge ud til højre der. Fuck, ja, jeg har 85. Der er Isaac der. Nå, Isaac, min ven, du er da rigtig nok heftig. Man kan købe ekstra weapon. Requires power. I need... Oh shit, wait up. Dude! Ah. Hvorfor du ikke advarer mig? Isaac! Nej, det er en chance. Pas på, Jonathan! Hold da næst, mand. Instakill. Oh, du har instakill. Flæk den, gode. Jeg har... Der. I 10 sekunder instakill. Go! Flæk den! Nå, hvorfor havde jeg det? Jeg tror, at jeg føler også forladt, dude. Ja, jeg føler også lidt, at vi bliver røvrendt. jeg er tæt på at dø. Den ene døde, og den anden, han hjælper den anden opstå noget. Arrived, Isaac. Nice. Extra weapons. Perk machine. Og man kan købe leather. Ja, men du kan også købe en shotgun herover til 500. Jeg har lige købt armor. Der er en fucking hund! Er der en hund? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Det ved jeg da ikke, men den er pænt farlig. Don't do this, Kuba. Kuba G. Hjælp mig op. Jeg ved ikke, hvordan du hjælper mig op. Jeg tror, du gør det, man. Åh, sådan der. No. Nice. Ja, yeah, I'm back in the business, baby. Så jeg skulle bare twerk på dig. Jeg tror, jeg køber sådan noget let armor også. Ja, yeah, altså, tro mig. Jeg ved jo, hvad jeg laver. Jeg køber let armor, fordi jeg er good guy, Kuba G. No, right click to purchase. Nice. Jeg er blevet god til det her lige pludselig. Altså lige før, der var jeg sådan den dårligste. Nu er jeg omtrent den bedste på holdet. Nå, vent, har vi ikke revivet ham der? Hvor skulle den der? Jo, er det ikke? Nå, revive? Nej, der er en, der ligger død, står der. Han var nederen for ham. Jeg ved ikke, hvor han er. Nej, vent, vi er alle fire. Jeg tror bare, han var død. Nå, han er blevet helt op, tror jeg. Jamen, jeg tror det, når der er en ny runde, så tror jeg, alle bliver ledet op. Hvordan dør man så? Hvis vi alle sammen dør. Virkelig? I guess. Wow, en TNT-zombie! Hvorfor er der sådan nogle små krabater med TNT på hovedet? Lad være! Jeg tror, dem skal nok skyde, kunne jeg forestille mig. Nej! Det er pisse farligt, det her! No! Nej. For hiv, lander Enchantro. Han er virkelig dårlig, jo. Han dør hele tiden. Okay, de der eksplosionsbobber, de er altså ikke så slemme. Nej, jeg synes, det er ikke. Kan vi egentlig opgradere, hvor svær, tror du? Fordi at lige nu, der er det jeg sådan hovedsageligt beskæftiger mig med. Det er at bruge mit svær. Ja, det kunne meget lækkert. Prøv at se, jeg kan repare. Åh, zombie! Hund, fisk, kat, Emil. Død. Nå, man vinder sikkert, hvis man når igennem alle tingene. Ja, det kan godt være. Nå, vi bør nok hjælpe med at dræbe. Jeg havde travlt med bare lidt rundt. Det ved jeg ikke. Altså, det giver money, så derfor gør jeg det. Ja, men jeg tænker, du kan jo se ud til højre 7 zombies left. Oh, jeg har instakill. Der er en riffel her til 500. Hvorfor har jeg instakill? Har du haft det overhovedet? Nej, det er Isaac activated instakill for 10 sekunder. Nå, så vi har alle sammen. Okay, fair nok. Nej, jeg tror kun, det er ham, der får. Nej, jeg fik det også. Annonceret. Det stod der på din skærm også, gjorde det ikke? Jo. Men det, så tror jeg, vi også har det. Altså, jeg instakillede ikke ham i hvert fald. Nej, det er nok udløbet i mellemtiden. Nå, ham er han også en Diamond X. Hold dig væk, Pedro! Pedro, du bedrog mig! Du bedrog mig! Ja, hvad filo dig, biler han sig ind? Altså, her går jeg og en respekteret borger her i Zombieland. Er du den Ja. Jeg er den bedste borger, altså. Okay, vi har repareret det hele, mand. Vi er fantastiske. Hvad kalder du mig? Don't you worry, child.
Bare rolig. Kovacic på landsholdet. Hvad skyder ham der med? Han skyder med sit våben. Han har sådan en machine gun eller sådan noget. Nå ja, vi har en pistol. Den giver rimelig meget. Nå, den er også med, at han skyder sådan rimelig hurtigt om det. Ja, men du kan også skyde hurtigt med din pistol, hvis du vil. Jamen det. Ja, du kan bare spamme den, tror jeg. Den der Diamond er ikke sådan en instagibber, altså den her. Nej, du, hvis du har købt fuld læderarmor, hvilket jeg har, fordi jeg ligesom er talentfuld og en ung mand. Vi er to døde. Mig er altså ikke, vi ligger sådan. Ah, men altså, ja, seriøst! No, nok det. Hvad er på landsholdet? No! Jeg føler lidt, at jeg ikke rigtig var den bedste, men det er en ny personlig rekord. Så helt dårlig har jeg jo ikke været. Yes! Jeg tror bare, det vi gjorde forkert, ikke, det var, at vi gik for hurtigt videre. Altså, det var vores holdkammerater. Altså, nu ved jeg det ikke, jeg har spillet et spil, ikke? Men altså... Jeg føler bare, at vi måske gik for hurtigt frem i forhold til... Jeg ved ikke, jeg forstod... Jeg forstod bare ikke, hvor folk var, tror jeg. Jeg synes bare, jeg var alene hele tiden. Okay, jeg var hele tiden lige til højre for dig. Altid. Ja, det siger du godt nok, ikke? Men jeg kunne ikke mærke dig. Nej, ved du hvad, det vil jeg godt blankt erkende. Det er min fejl. Ja. Jeg håber, du kan tilgive mig. Hvis ikke, så må du skrive til min advokat. Din advokat? Jeg har faktisk en avocado i mit køkken. Du kan altså bare spamklikke med det der, din pistol. Ja, ja, jeg bruger næsten ikke min svær med. Jeg fandt ud. Altså, i starten, ja, men vi har bare ikke særlig mange skud. Nå, ja, ja, man har uendelig skud, ikke? Nej, 10. Ja, så reloader, så får du skud igen, ikke? Nå, men hvad? Hvordan fungerer det? Højreklikker. Wow, jeg burde have vidst sådan noget. Hvorfor du ikke fortalte mig det noget før, Jonathan? Ja, nej, jeg vil selvfølgelig læse venstreklikker, I guess. Jeg er i tvivl. Det anede jeg ikke. Nej, nej, det anede jeg heller ikke i starten. Ja. Det er derfor, at jeg... Ja, jeg sparede på det også. Prøv at se, nu gør vi det rigtigt. Vi går ikke videre til alle de der dumme områder. Vi bør nok snart gå videre. Jeg har rimelig mange monies, det er rimelig nice. Jamen det er også det. Jeg har også 600 monies. Ikke 600 penge, men 600 monies. Jeg tænker måske, vi skulle åbne op for der, hvor vi var, vi kom ind første gang. Det, jamen også der, hvor vi kan købe armor. Armor, ikke? Ja. Ja, præcis. Skal jeg åbne op for, hvis skal jeg gøre det? Jeg gør det. Tegn for det, drenge. Nej, vent. Godt nok. Det er vigtigt, at vi venter til det rette tidspunkt. Det er måske mellem runder eller sådan noget, så er det måske en god idé. Og ikke midt i en runde. Der er 10 som der tilbage. Jeg vil også gerne have købt mig et nyt våben. Jeg vil gerne have en shotgun nemlig. Og tror du også, vi kan reload den? Ja, ja, selvfølgelig. Okay, så det er sådan, det fungerer. Jeg er ret sikker, det kan. Det er ret rart, at man finder ud af sådan noget der efter, jeg ved ikke hvor lang tid. Altså næsten 10 minutter med at spille det, ikke? Ja, der er en af de andre, der åbnede. Nej, nice. Så vi sparede vores guld. Jeg sparer mine monies. Det er også det vigtigste, altså. Prøv at høre, man bliver ikke rig af at bruge sine penge. Specielt ikke i det her zombiespil, vel? For helvede. Jeg ved ikke, men jeg tør dø. Okay, vi står fire mand på en tømmerflåde. Og så lige pludselig, så er der bare en masse zombier. Altså, det er en virkelig mærkelig tømmerflåde, det her. Har du overhovedet købt shotgunnen? Nej, jeg har overhovedet ikke brugt den. Jeg tror næsten, altså det er lige før, den her pistol er næsten lige så god, tænker jeg. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Jeg baserer det udelukkende på personlig erfaring, ikke? Uden at have prøvet andet. Skal vi købe det her hotel? Hotel. Altså hvis vi spillede Matador, så skulle man i hvert fald have et hotel, ikke? Oh shit. Vi er Jonathan og Pedro. Du gør lige navnet Pedro. Det er mit yndlingsnavn. Folk spørger mig tit, hvad er dit yndlingsnavn? Og så er svaret Pedro på landsholdet. Pedro på landsholdet. Det er lidt mærkeligt, men det er jo så sådan den der. Den der... Ham der dude med Diamond Axe, han two-shotter en, har lige fundet noget. Ja, du skal bare købe fuld læge armor, så er du faktisk rigtig godt klippet. Hvor gør man det? Hvor skal vi ind for at gøre det? Jeg tror, vi skal ind i hotellet, faktisk. Så lad os få åbent det. Jeg tror, det er dagen, man købte det. Det går jeg i hvert fald stærkt ud fra. Jeg har en rifle. Der er rift om dig. Men man kan ikke have tre våben, vel? Jo, men jeg ved ikke, om der er nogen... Åh, det er herom. Det er ovenpå. Ja. Jeg vidste ikke, at man kunne komme ovenpå. Sådan der. Nu er jeg fuld armor. Skide godt. Jeg er stolt af dig. Jerk. Jeg kunne ikke have gjort det uden dig. Jeg kunne heller ikke have gjort det uden mig. Tror du, man så over tid kan få hjernearmor og sådan noget, man? Ja, må du ikke. Og få dem lidt diamonds, ja. Nå, vi skal ind i power station først. Hvor så får vi power, og så kan vi bruge de her. Sådan frozen bullets og sådan noget. Jeg spørger. Nå, og hvordan kommer vi ind i power station? Jeg tænker, det er, når man kommer videre, åbner op flere rum over tid. Mm. Altså, vi kan jo sagtens åbne op for flere rum, men jeg tror bare ikke, at det rent taktisk giver mening at gøre det allerede nu. Oh, for Jerry! Så kommer der bare en lille bitte hund! Åh, voldsomt den her rifle, den kan jeg godt lide. Wow, jeg dør.
Jeg føler mig rigtig meget alene lige nu. Rigtig meget Malene. Malene alene i skoven. Altså, jeg sidder og skyder heroppe fra, mens jeg reparer her. Ja, det er jo ikke godt nok til mig. Er det ikke det? Nej, ikke når man bliver angrebet fra flere fronter. Fronte. Jeg er travlt med alt muligt andet. Bilager mig selv. Du skyder også selv. Du skyder for dig her igen her. Jeg er stolt af dig. Vent, er du oppe eller nede? Jeg er nede hos dig. Hør det her. Hvad sådan er der her? Lige fremad. Lige fremad. Ja. Den er der. Men hey, hvor var det? Jeg stod bare heroppe, og så sad jeg repairet her, mens det var skudt. Nå, jeg troede, det var sådan oppe i bygningerne. Det var jeg var helt forvirret. Der var sådan to steps op eller sådan noget. Jamen, det var fordi, du sagde heroppe, heroppe. Ja. Så blev jeg da forvirret. Wow, Jar, fordi hvorfor er de her sindssyge hunde så hurtige, mand? Fejler de? Hvor langt nåede vi før? Hvad for en runde nåede vi til før? Ingen idé. 9 måske. Tror du det? Ja, jeg ved det ikke. Men jeg tror også, der var, havde vi åbnet op for flere områder, havde vi ikke? Jo, det havde vi nok. Jeg ved det ikke. Jeg rendte for det meste bare rundt herude. Ja, det var også det, ikke? Altså, jeg havde ikke rigtig føling med... Jeg var ikke klar over, at det var en ting, det der med, at man skulle gå op i alt det her. Før det ligesom gik op for mig, at vi alle sammen var døde, og der ikke var nogen vej tilbage, og vi bare skulle starte forfra. Og jeg ikke har nogen opsparing og alt muligt. Hvad? Prøv at finde de andre. Ja, vi kunne også spørge dem. Hey venner, hvor er I henne? Jeg kan se deres navn deroppe. Okay. Og vi kan købe garden. Lad os lige købe os til garden. Okay, så kører vi to bare solo mode eller? Jeg tænker, vi lige reparerer den her først. Om der kommer nogen herovre nu. Vi skal have adgang til Ultimate Machine. Mange der strøm. Oh shit, der er en bombe, dude. En bombi. Ja, en bombi. Den er boss. Okay, bombien har jeg dog ikke set før nu. Nej, den er... Prøv at se, den har sådan en livbar. Jeg tror ikke, du skal slå på den. Jeg tror, den skader hver gang. Nej. Den skader ikke særlig meget. Den skader faktisk ualmindeligt lidt, men... Der var to meget liv. Okay, det kører ikke for os lige nu. Ej. Garden var for tidlig! Jeg døde! Døde du? Ja, jeg gjorde. Der var lige pludselig 4 zombier efter mig. Prøv lige at sneak over på det her. Lykkes, jeg døde. Løb, god! Jeg prøver at løbe. Rundt, så er jeg rundt, og så revive mig. Det tager 2 sekunder at revive. Skal det gå ned? Ej, god, G! Og så dør jeg. Nej. Du reddede? Nej, det var en anden, der reddede mig. Var det det? Ja. Hvorfor er der så mange eksplosioner? Der er ikke bombe i den. Der var vildt mange eksplosioner. Er du ved mig, svej? Det var nok, fordi vi var på runde 10, og der kom en boss. Det giver mening, så vi nåede ikke til runde 10 før i hvert fald. Der står også new personal best, så må det ikke vi kun nå til runde 8 før. Min rifle er åbenbart løbet tør for skud. Man kan bare ikke reload uendeligt. Seriøst? Ja, jeg skal tilbage og... Nå. Og der hvor jeg købte den, så kan jeg købe skud. Holy shit! Du er alene, kom, det er ikke så godt. Jeg er død. Men der er altså nogen med sådan nogle blaze rods i hænderne. De skader meget. De sætter ild til en. Det er selvfølgelig ikke så fedt. Man kan få guldarmer her, hvor de andre er. Guldarmer? Hvorfor er jeg død? Pis. Shit, mand. Det er Melissa. Just Melissa tilbage. Kom så, Melissa. Vi tror på dig. Jeg er på kø. Nej, jeg er det på nej, Melissa. Nej, jeg dør, dreng. Ikke gør det. Jeg er stolt af dig. Gun accuracy 2 attempt. Headshot. Når man kan headshot. Når man kan gå efter headshot. Lad os lige få nogle gode teamhold, kammerater, altså. Ja, det synes jeg også. Altså, det er fandme... Altså, vi er sammen med Perry for Life og Doggy Lord. Så det bliver ikke meget bedre. Perry for life, lo. Perry for life, lo. Jeg er faktisk positivt overrasket over det her spil. Ja, jeg tror faktisk det går meget fedt, hvis det var man rent faktisk var 4 personer sammen. Ja, sådan så man ikke bare var sammen med 2 tabere. Så man ikke spiller op hele tiden og sådan, ikke? Eller jeg tror at vi lige så godt kunne om bare gå for de andre, men altså. Nej, vi går jo sammen, ikke? Og det er jo dem der går for sig. Jeg var slet ikke klar over, at man skulle gå efter headshot. Hvis jeg havde vidst det, så havde jeg selvfølgelig kun lavet headshots på folk, ikke? Jeg var ikke klar over, at det var en ting. Jamen, det er også det, ikke? Altså, hvis jeg havde vidst det, så havde jeg jo haft langt bedre stats, end jeg har. Okay, Doggy Lord er altså rimelig hæv. Han er rimelig god. Han er too good for this place. Ikke for god. Altså, der er jo ikke nogen bedre end Cooper G, vel? Men altså... Selvfølgelig klar.
Det kunne være, at jeg skulle stoppe med at skyde zombierne, før det når at smadre en barrikade. Det er faktisk ja, fordi du, man får penge. Ja, penge, ja. Jeg overvejede det samme, men jeg tror et eller andet sted, for på et tidspunkt, så går det galt, og så er det, man ikke har mulighed for at nå at reparere. Så jeg tror bare, det er med at finde en balance, ikke? Godt. Fuck, man, jeg er sindssygt klog på det her. Altså, jeg spillede det samlet 20 minutter, og allerede nu ekspert, ikke? Altså, kom ikke at sige, at KVG ikke lærer hurtigt. Wow, der er en zombie bag mig. Hvorfor er I ikke de her hunde, mand? Hvor fanden kom de fra? Oh shit, der er en hund. Ja, det har jeg da dømt. Oh, det var lidt tidligt at dø, Martin. Jeg var på nede på et hjert. Ja, det var jeg nok også. Ja, så du var ikke Malene. Det var godt. Du var ikke Malene til at være dårlig. Malene. Nå, vi først dobbelt gold og alt muligt andet, så det er lækkert nok. Har du... Nej, vi har ikke købt dig ind, vel? Jeg ved ikke, om det er for tidligt. Altså, jeg tror, vi skal have opbygget en vis form for... hvad kalder man det? Mængde penge, før det kan give mening, tror jeg. Oh shit! Nej, de er begge to døde, dude. Yeah. Jeg fornemmer altså lidt, at det der med at åbne hotellet, det var rigtig dumt. Okay, jeg redder dem. Du. Jeg tror i hvert fald, jeg er på vej en rigtig vej, ikke? Nå, det var jeg ikke. Wait, yes. Jamen, jeg dør jo også, altså. Gee, det må det gøre mod. Og den ligger der jo! Nej. Det er ikke min tid nu. Jeg føler virkelig ikke, at det var virkelig dumt af dem, at de jo... Nej, hvor er der mange! Jeg er ikke sikker på, at det er deres skyld, men jeg er rimelig overbevist om, det er deres skyld. Overlever du? Hvor er der mange? Jeg er rundt så mange, altså. Vi har jo heller ikke fået armor endnu, hvilket jo også er temmelig dumt nu, hvor de har fået kæmpe svær og sådan noget der. Okay, Nej. Jo, pas på. Sådan der. Jeg reddede dig. Åh, seriøst? Er du dum intens rundt, mand? Jeg har aldrig opnået... Jeg troede, vi var færdige. Ærligt talt. Tror jeg også. Er du dum? Vi bliver nødt til at købe armor, jo. Det er ovenpå, ikke? Jeg har købt en rifle nu. Nej. Jeg løber rådshus. Hjælp. Du går da... Yeah. Nej. Perry, er jo... Den er ikke god. Perry, den er lidt uheldig. Perry, don't do this. Jeg føler lidt, at vi bliver ladt i stikken. Hvorfor vi ikke noget armor, end vi sidder i store nedsiv? Hvorfor tog vi ind i apartments? Nej. Jeg tror bare, vi... Jeg ved det ikke. Det kan godt være, vi måske skulle have... Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad vi skulle have gjort anderledes. Jeg tror, vi var døde. Nej, han lever endnu, men jeg har aldrig set ham klare sig så godt. Altså, jeg er positivt overrasket over ham, men samtidig... Åbn op her ind til garden, så du kan komme videre. Nå, han er ikke engang rød. Harry, du... Åh, godt. Han er overlevet i første omgang. Okay, sidste. Vi kommer tilbage. Åh, hvor er det stærkt, Perry. Det havde jeg ikke set komme. Jeg havde dømt os ude. Perry, han positivt overrasker. Perfekt jo. Altså nu er vi armor, så skal vi nok åbne op ind til det andet, sådan, så der vi kan få ben og sådan noget der. Fordi jeg tror altså, ja. Sådan, det er nu der er åbnet op til det. Oh, weapon chest, så kan man åbne den for 1000. Kan du det? Ja, det kan du også. Men det kan jeg godt se, ja. Det har vi ikke gået før. Jeg har da prøvet at gå til den flere gange. Jamen, jeg tror ikke, det ved jeg ikke, prøv. Du har 1000. Jeg gør det. Få noget godt. Jeg vil have en zombie-sukker. Det er godt. Jeg fik en zombie-sukker. Det er ikke dårligt. Ingen er ikke, men altså... Jeg har ikke fået det nu. En right-click, sådan der. Jeg tror du, det for er godt. For 900 rocket launcher. Den er sikkert meget her. Vi har aldrig nået så langt før. Hvad er det, men jeg tror også bare, ja, det ved jeg ikke. Og vi har mistet vores to holdkammerater. Det er måske knap så godt. Ja, det er lidt ufedt. Vi bør nok, prøve at dræbe nogle zombies. Jeg er død. Så det er helt afhængigt af dig nu, Jonathan. Jonathan, giv aldrig op. Kæmpe ned. Det var ikke en opfordring til, at du skulle synge. Ærligheden, kæmpe. Okay, den er lort, den er sukker der, seriøst. Jeg troede nok... Det er godt, du var så glad for. Jeg fik, det var en diamond hoe, altså det må være godt. Der er en zombie tilbage, du skal dræbe den. Det er ikke en zombie. Jeg er stolt af dig.
Tak. Altså, vi kunne ikke have gjort det uden dig. Der er 21 zombier tilbage, vi bliver nødt til at bike der! Wow, der kommer bare sådan en hund! Ja, I'm out. Six. Okay, nu føler jeg lidt, det hele afhænger af mig. Og jeg har kun ét våben. Oh fuck, der er mange her. Er du ikke ude? Jeg tror, du sagde, du var død. Nej, altså jeg var ude, jeg løb ud. Ja, nu døde jeg. Nå, okay. På den måde. Nå, Perry er også stadig i live. Ja, nej, han løber mig op, ikke? Han løber mig op. Hvorfor? Kom nu! For helvede! Nej, nej! Hvorfor jeg stokker? Nej! Piss! Kom så, kom og G. De kommer altså op. Er den eneste tilbage? De kommer altså op på trappen. Hvorfor kom og G? Okay. Kom så, kom og G. Hvor du gør? Fuck, lov, John! Jeg bliver nødt til det. Ja, der er nogle ulve hernede, hvor det er lækkert. Nu døde jeg. De lærer alle tre ulvene hernede. Ja, det sidste er der også. Sådan der. Nemt, man. Rocket launcher all the way. Jeg er stadig i live. Tro det eller ej. Kova er et kvej. Kova er et kvej. Wow, det var ikke sødt sagt. Eksploderer det her om overhovedet? Jeg ved ikke om det er worth for dig at bruge det med superskud på den der bossen der. Jamen jeg kan bare heale dem op igen. Nå, du har ikke en. Jeg har på 4 af dem. Har du kebab? Om jeg har kebab? Ja. Lucky Lord. Ja. Han har ikke noget armor, så fanden. Et slag, så jeg er død. Et slag, kom nu, et slag! Et slag! Jeg er død. Det er seriøst kun dig, der er tilbage. Nej, det er det ikke. Specielt ikke. Jeg er overlevet, eller jeg er i live. Jeg er seriøst? Du er seriøst en sviske? Jeg er en sviske. Det havde jeg sgu ikke set komme, du. Da jeg vågnede i morges, så tænkte jeg ikke, at jeg skulle dø og så live op igen. Perry, han ligger sgu død, du. Ja, fuck ham. Fuck Perry, man. Vi kan heller ikke rigtig leve ham op, han er i live alligevel. Complete round 10 in. Det er sgu da en ny rekord. Nej, det er vist ikke en ny rekord. Nej, det tror jeg ikke. Er den der loot chest, har løjt sig noget værd? Nej, min zombie sukker, den er nu til at bruges. Ja, den nakker en to skud. Vent der. Wow. Ja, zombie sukker. Så det er det eneste, den kan bruges til, eller hvad? Skader også. Skader ikke. Skader 4. Personen skader 6. Hvordan ser du, hvor meget de skader? Og der er så går ind i hjemme, så holder musen over, står der også en stats på mig og sådan noget. Nå, okay. Min, den her, den giver 20 i skade. 20 skade? Den siger også bang, kan man sige. Det gør den nemlig. Altså, der er ingen hjem, der er noget af. Vent, jeg har mistet den? Ja, fordi... Hvad? Du er ikke uendelig skyld. Nå, det troede jeg. Det giver faktisk fin mening. Men ved du hvad, jeg køber den der bare igen. Jeg kunne godt lide den. Du kunne godt lide den? Det kunne jeg. Prøv at se, nu køber vi den her power switch her. Vent, jeg har mistet mit gunslot. Nu kan vi bruge maskiner, står du. Jeg har lige mistet et gunslot. Mistet et gunslot? Ja, det vil sige, jeg ikke længere... Jeg kan ikke... Hvad? Der står, jeg allerede har den gun, så jeg kan ikke købe den igen. Nå, men er det ikke bare fordi, du skal købe armor til den? Hvordan gør jeg det? Jamen, har du den ikke stadig på dig? Nej, overhovedet ikke. Den er væk. Nå. Nå, men jeg går ned og køber den der magiske kiste, så. Er det værd? Det er det ikke blandt til. Nej, men ved du hvad? Jeg har jo tydeligvis ikke nogen våben. Så må jeg nødt til at... Zombie sukker. Vi kan også købe boost og sådan noget. Nice. Prøv at se, den her den giver et ekstra weapon slot, den her. Nå, ja, det kunne være, at jeg skulle have brugt mine penge på det, så. Jeg tror næsten, at du er bugged, Mathias. Du skal højreklikke på den. Okay, sådan der, nu har jeg det. Du har en flamethrower. Ja, jeg kunne bedre lide det, end jeg havde. Ja, jeg er død. Nåede jeg at revive dig? Help, nej. Ej, men altså, det er også fordi, jeg manglede det der våben, altså. Hvorfor havde jeg ikke... Og hvorfor kunne jeg ikke bare købe det igen? Han gør det! The man, the legend, the myth! Nå, okay. The one and only Doggy Lord! Doggy Lord. Jeg tror sgu ikke, at Perry han er overrasket den gang. Nej. Jeg har sgu heller ikke meget tiltro til ham. Igen. Skal nu leve nogle af os op? Nej, det døde vi alle sammen. Nej, jo. Men jeg vil bare sige, at jeg havde en bedre headshot accuracy nu. Hvad har du nu? 20. 19, ja. Hvor meget i gun accuracy? Det var på 61. Ja, mit er på 65, ikke? Så kom nu ind i kampen. 65.
Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, og hvis I kunne tænke jer at se mere zombie-krig, halløj, smid det som en kommentar. Og husk selvfølgelig at tjekke Sebert ud. Der er et link i beskrivelsen. Hvis I ikke tjekker ham ud, så bliver jeg ej. Så gør det hellere. Og så er der ikke så meget andet end at sige, at vi ses næste gang. Hej, hej.